Velkommen. Denne her gang, der har jeg taget amatøren med til en af mine favoritdestinationer. Ja. Det får vi se. I kan se, hvordan det går i programmet. Vi er i Saint-Raphaël. Vi er i Sydfrankrig. Og der skal vi rundt og se på nogle spændende ting. Det skal vi. Så der er kun tilbage at sige velkommen til eksperten og amatøren. Og lærlingen. Kontor og er ved at pakke biler, og Per og Lisbeth skal have kæben med, og jeg og min datter og min lillebror, vi kører i min lille bil, og så har vi teltet med. Et dæk, der lå på vejbanen fra en lastbil foran, åbenbart at få ødelagt sit dæk. Og så, du kan prøve at se hernede. Vi må lige klippe den af derovre. Ja, det tror jeg, vi gør. Du kan se, dækket er ramt her. Det var et dæk, der var eksploderet på en kæmpe år, så lå der midt på vejbanen. Og så kunne jeg jo ikke lige slå et slag der, og så gav det ordentligt smelt, da det ramte bilen. Og så røg det op og ramte den her. Nu skal jeg lige se, hvad der skete i den anden ende. Ja. Det er det der. Prøv lige at køre op på siden. Det er det der, jeg så slet ikke, I kørte udenom. Der er ikke noget her. Det ser fint ud. Ja. Jeg tror lige, vi tager det af. Siden herovre bagefter. Prøv lige at se siden. Nå for helvede da, ja. Den har også lige været op og ramme. Dækket op og knald ind i siden her. Ja, det er en heftig en, den der. Er det sådan en helskade på siden, tror du? Ja, jeg ved det ikke. Men heldigvis, nu har jeg ikke tjekket, så havde jeg mit kamera i forruden på bilen kørende, fordi jeg tænkte, at jeg kørte hjemmefra. Jeg sad lige og tænkte, ej, vent der med at tænde, der kommer Tyskland. Ej, måske hellere tænde det nu, når vi lige har kørt hjemmefra. Ja. Først der sker noget i trafikken foran, så var det rart at ligesom vide det. Så jeg havde lige præcis tændt det, og har det klip der, så... Men jeg så slet ikke den ramte campingvogn. Jeg havde travlt med lige at holde fast, da det gav sådan et smelt. Det var sådan et meget stort stykke. Jamen, Rasmus han nåede lige at undgå det. Vi kørte jo bag i. Ja. Så det var meget godt. Ja. Du ligner sgu lidt her i sådan Ford med de briller der. Nå ja, det er rigtig nok også stjerner. Jeg tager lige... Her skal vi holde. Her skal vi holde, ja. Det er vores campingplads. Ja. Klokken er lige omkring midnat. Og vi er med et godt stykke ned i Tyskland. Men der er jo sådan set 1850 km cirka til Sydfrankrig, Saint-Raphaël, hvor vi skal være. Så vi er holdt ind for natten, og vi skal klemme os 5 mennesker sammen i Pers kabe. Det tror jeg nu godt, vi kan, og det er altså ikke fordi, der ikke er muligheder, fordi herovre, der ligger
et lille hotel, som vi sagtens kunne tjekke ind på. Men det er simpelthen fordi, at min datter og jeg, vi har telt med. Og det er måske ikke lige det fedeste at slå op på en rasteplads midt om natten. Hvor mange, der er utrygge ved at sove på rastepladser. Men altså, vi har altid gjort det, når vi er taget på camping. Og handler om at finde de steder, hvor der er lys og masser af lastbiler og andre mennesker, der er på vej på camping. Og så låser døren, og så skal det hele nok gå. Man siger ofte, at en ulykke kommer sjældent alene. Desværre må vi jo sige. For vi er 175 km fra campingplads nede i St. Rafael. Og Lisbeth, der kører en anden bil bagefter med Signe, og Rasmus, jeg kører sammen i vogntoget, så kalder Lisbeth mig over vognen og siger, at der lugter altså diesel. Og så begynder vi at lugte også, og så kører vi ind til siden her og kigger. Og så da jeg kommer ud af bilen herover, så kan jeg se, at den har sådan et lag siddende. Et meget fint lag. Og hvis du så kigger ned på jorden her, hvor jeg har kørt, jeg har lige kørt frem og bakket tilbage. Den har lige fået sådan en hænde på fronten. Du kan også se, at ruderne de er blevet matte. Det er diesel simpelthen. Det er diesel, der har røget ud over det hele. Så nu venter vi. Vi ringer til SOS. Og Lisbeth og Signe og Malou, de har kørt videre i den anden bil til campingpladsen 175 km væk. Og stille telt op, som de skulle bo i, og så venter Rasmus og jeg på, at der skal komme noget vejhjælp og hjælpe os her, og så må vi se, hvad vi så kan gøre. Så efter 2 dage med 1000 km første dag, og så 800 km i dag, så kunne vi godt have undværet det her. Nu er klokken 6:30, så om aftenen, og vi startede klokken 6 i morges fra en resteplads, hvor vi var inde og sove. Så nu krydser vi fingre, og så håber vi finder en forklaring. Alt her stinker af diesel. Ja, så kom vejhjælpen, og han taler kun fransk. Så jeg ringer til SOS i Danmark og får fat i en, som kan tale fransk. Men hun kan kun tale engelsk også, så hende taler engelsk med og fortæller hende, at jeg skal lige vide, hvad han siger, vejhjælpen her, for så skal vi ikke komme videre. Og det viser sig, at han vil tage både bil og campingvogn med til en nærliggende campingplads, stille campingvognen, og så køre bilen på værksted. Men den går altså ikke. Jeg skal ikke sidde med Rasmus i en campingvogn her, og Lisbeth og Signe og Malou er 175 km længere væk. Så jeg siger til ham, ved du hvad, du kan bare tage bilen, så finder jeg selv ud af, hvad jeg gør. Så efterfølgende, så ringer jeg til Signe og siger til hende, ved du hvad, du bliver nødt til at komme tilbage. Det er jo mellemtiden noget til ned på campingpladsen. Så du må komme tilbage og hente campingvognen og Rasmus og mig. Og nu har jeg heldigvis en campingvogn, der ikke vejer så meget, så det skal nok gå. Hun har en Hyundai 1,6, så det er helt fint. Så ved 10-tiden, 10:30 om aftenen, kommer hun tilbage, og vi er tilbage på campingpladsen 12:30, hvor vi har fået lov at holde i indkørselen. Og næste dag kommer vi så på plads på campingpladsen. Jamen, når nu jeg står og husmor på campingpladsen, så er det godt, jeg kan glæde os, at du så retter, ikke også? Det ser dejligt ud, min skat. Her sidder de andre, og her bor vi i teltet.